skal jeg prøve at genskabe min drink, som hedder Feeling Free. Nu skal jeg gøre en mocktail, altså en alkoholfri variant, hvor jeg bygger op på det samme ingredienser, som jeg byggede på den vanlige, men uden alkohol. Og det er faktisk også en del af konkurrencebetingelserne, at du skulle kunne gøre din cocktail uden alkohol. Så øger jeg målet lidt for at få rigtig sammensætning. 2 cm med limelys, frisk ananasjus, og 8 centiliter. Jeg bygger en sukkerfri cranberry juice. I min egentlige drink så bygger jeg frisklokket rabarbersaft, som jeg ikke har noget af akkurat nu. Det er et vældig godt tips til alkoholfri drinker og alkoholholdige også. Samme mængde her, 8 centiliter. I min egentlige drink så bygger jeg en organisk agavesirup, men her ombord så har vi agavesirup fra Manal. En liten dash, som vi siger i branchen. En lidt stor dash bliver det her. Der må jeg have is. Og så er vi så heldige at have fryste glas her. Det er omtrent samme glas, som jeg bygger i konkurrencen. Grunden til, at jeg har fryst glas, det er et koldt drik, koldt glas. Varmt drik, varmt glas. Så ser ikke godt. Til at se nu, så har jeg fået et ganske fint skum, fordi jeg bygger ananasjus. I konkurrence så er det vigtigt, at jeg ikke søler nogen ting. Så jeg skal heller ikke søle her nu. På den ene drink så har jeg stemmersblomst. Jeg har taget tagetes. Alkoholfri variant af Feeling Free. Håber det smager.